Eller vi kan også lave noget andet, som en af vores venner har vist, som måske kan hjælpe os med. Sådan en fabrik, eller han det. Ja, den er mega sej, det kalder jeg for en zombiefælde. Det er sådan en, hvor man sætter sådan nogle ting, så det kan I se i en anden episode. Og vi laver den, så skal vi lige have vores ven med, fordi han laver mange af sådan noget. Ja, han kan også vise os vandelevatoren. Ja. Hvad kan du det? Ja, nogle gange, jeg ved ikke helt. Jeg kan ikke finde ud af det, jeg har forsøgt. Det gik helt galt. Det blev bare til et vandfald. Jeg druknede. Min bund sad så fast. Det er synd for dig, mig. Den sad fast i elevatoren. Elevatoren sad fast. Nej, det har vi så. Altså... Mere jern! Fuck, der er meget, Morten. Og det er ikke engang den side, som du fandt jern. Ja. Hvor, Morten, jeg har 34 stykker iron ore. Og der er meget mere. Og se, der er lige sådan en hul mere. Ja, yes. Hvad for en jæger er du? Zombie-jæger, hvad er du? Zombie. Altså, eller... Jeg jæger alle overnaturlige væsener, det synes jeg er mega griner. Også her undtagen Endermans, dem kan jeg overhovedet ikke klare. De er mega sjove. Du skal bare spærre dem inde, Morten. Du skal bare spærre dem inde i Obsidian, så kan de ikke spawne sig væk. Ja. Altså, jeg har prøvet på et tidspunkt et angreb en Enderman. Jeg har døde 3 gange, og jeg dræbte ham en gang. Nej, han forsvandt. Jeg blev ved med at angribe ham. Nej. Og så til sidst, så gik jeg ud af den svæve. Wow! Det er den grot, som jeg har fundet derovre. Man kan se den hernede fra os. Det var nice. Der er mere jern. Jeg har allerede 47, mand. Jeg startede for sådan 10 minutter siden. Så er jeg allerede 47, 51. Rekordtid, mand. Og shit. Jeg begynder sådan lige at lave et hus. Hey. Nå, der var min trappe op. Så er jeg også 55. Iron ore, og det er... Så har Morten også lige fundet noget mere iron herovre, som jeg skal til at tjekke ud nu. Men nu faldt jeg bare lige ned i det der hul der, eller jeg kiggede ned. Så. Men altså, der var også iron ned. Der var faktisk noget. Ja, nu har jeg har fundet det iron. Er det ikke det her, Morten? Nej, det er det, jeg fandt. Nej, det er det jo. Og så er det også længere end mig, der ikke? Der har vi fundet en jungle, fordi så kan vi bare få sygt meget med. Cocoa beans. Yep, fordi 8 cocoa beans giver mere med end et brød. Så nu har jeg lavet sådan en stativet til et OK-stort hus. Jeg synes, jeg helst at den væk ved dit bad. Det skal ikke være OK stort endnu. Men vi får en etage i hver. Og Morten, jeg vil lave et skur. Ved du, vi skal bruge det så? Nej. Til at opbevare ting. Til at have kister i. Nu skal jeg bare finde hjem. Få det. Hey! Hvor mange æg? Jeg har 11 æg, Morten. Plus de 3 æg, som jeg har, så er vi 14. Ja. Hey, jeg har et æble nu. Tillykke. Vi har 15 æg nu. De har lige fundet et mere. Hey, jeg kan godt se farmen nu. Den er god. Det er allerede begyndt at gro lidt. En gang så havde jeg skeletter. Det er det, når jeg prøvede at en creeper, så skubte de en tid på mig. Nu har vi 16. Den har far. Morten, nu har vi altså 16 æg. På grund af, at jeg har 17. Og vi skal altså ikke plante nogle saplings. Nej. Før vi har fundet i den der skov. 19. 20. Nej, jeg har ikke engang fundet nok ressourcer. Du havde 4 æg, ikke også? 5 nu. Okay, og jeg har 17. Og om lidt har jeg 6. Jeg har 18.